Det kan ske en gang imellem, at Lightroom, at alle en spiller er forsvundet, når man åbner Lightroom. Ja, hvorfor er de så det? Det burde de ikke være. Men mange gange er det, fordi man har fået åbnet et forkert katalog. Faktisk langt de fleste gange at derfor. Hvordan finder man så det rigtige katalog igen? Det gør man ved at gå op og trykke på File. Det første jeg vil gøre, er at gå ned på Open Reason for at se, om det skulle være blandt de dem jeg har haft åbne tidligere. Det med afmærkning herude, ja, det er selvfølgelig det katalog, man har åbnet nu. Men det kan faktisk godt ske, at det er lige hernede blandt dem her. Og så er det egentlig bare tryk. Bare klik en gang på det der, så lukker Lightroom ned og åbner igen, og så er billederne fuldt åbne. Men er det ikke hernede blandt dem her, eller er der ikke nogen hernede, så vil jeg vælge at gå ind i Open Catalog og kigge. Og nu står jeg allerede på et katalog her. Men Adobe har lavet en hjemmeside, som vi skifter til her, med alle informationer om, hvor de forskellige filer ligger henne. Og det første, jeg øver her på siden, er til macOS, som jeg vil lide lidt over, og så vil jeg gå ned til Windows-delen. Og det filer, man skal bruge, faktisk det katalogfiler, det er faktisk den her linje her, der er vigtig at kende. Den siger faktisk, hvor en standard katalog ligger henne, eller der, hvor alle ens kataloger kommer til at ligge, hvis man ikke ændrer noget som helst. Så det kommer til at ligge under users, de brugernavn, pictures eller billeder, og så en mappe, der hedder Lightroom, og så katalogs navn. Så det jeg lige vil gå ind og gøre nu, er at jeg går i Lightroom igen. Herovre kan du se her, det er faktisk der, jeg er inde i bruger, mit brugernavn, inde i billeder, i Lightroom, og der er min fil. Og det er faktisk den, jeg har åben nu. Jeg har faktisk lagt mærke til, at Lightroom var faktisk begyndt at bruge OneDrive også, som lagringsmulighed. Så man går ind i OneDrive, og i billeder, og i Lightroom. Og så kommer her også en ude. Det kan jeg så lige prøve at åbne den her. Ved at dobbeltklikke på den, så kan jeg se her. Så skriver her Lightroom, om jeg vil genstarte. Yes. Ja, tak, skriver jeg. Og så lukker Lightroom ned, og så åbner det igen. Her, og det er også et tomt katalog, det vidste jeg så godt, det var. Men det man så ellers kan gøre, man kan så gå op i, hvis man ikke ved, hvor det er henne, og det ikke er i Open Reason-menuen, man kan så vælge at gå ind i Open Catalog, og så begynde at søge på det på computeren. Her går så ned i den computer, søger, og alle katalogfiler, de er kendetegnet ved at hedde LRCAT til efternavn. Så den søger jeg på nu her. Og så skulle du gerne begynde lige så langt, der kommer filer frem. Her vi kan se, at den står og arbejder på det. Så der skulle gerne komme nogle filer med efternavnet LRCAT i løbet af kort tid. Og her kan vi så se, at den første fil allerede er kommet frem efter lidt tid, så kom den her første fil frem. Men jeg ved, at der er flere filer på drevet her, så jeg lader den lige søge videre. Men man skal selvfølgelig vente til søgningen er færdig for at få det ene resultat. Jeg stopper søgningen nu, fordi den har stået længe nu. Og jeg kan se, at jeg har her to kataloger, jeg kan gøre noget åbent. Den er fundet her. Så jeg vælger det, der hedder Foto Begynder her, og det dobbeltklikker jeg på, og så spørger Lightroom igen, om jeg vil genstarte Lightroom, og det vil jeg gerne. Og whoopty, så er min katalog op med mine billeder. Så det er jo rart nok at
have noget at køre videre på her med det samme. Så nu kan jeg køre helt normalt i Lightroom igen.